Jeg skal høre, hvem du er. Jeg hedder Jonathan Løv, og jeg har en virksomhed, der hedder Listen Louder, og jeg arbejder med iværksætteri og innovation, forretningsudvikling og så CSR. Det var en større omgang. Det lyder spændende. Ja, og du har lige været på scenen og fortælle noget. Hvad er det for nogle ting, du har fortalt om? Jamen, jeg har delt mine egne erfaringer. Jeg har startet 3 virksomheder tidligere, 2 internationale. Og så har vi prøvet at lave nogle øvelser inden for innovation, fordi det er rigtig vigtigt for fremtidens iværksættere, at de evner at se forskellen på kreativitet og innovation. Altså, de skal være i stand til at forretningsudvikle og skabe produkter, som skaber værdi hos kunden, og derfor vil folk være interesseret i at betale for det. Så vi har prøvet at lege lidt med, hvordan åbner man op for de gode idéer, og hvordan omsætter man dem til virkelighed. Og er det gået godt så? Jeg synes, det gik godt, og jeg tror frem for alt, det er anderledes til en event som den her, at man ikke bare sidder og lytter på kloge fra mig i 45 minutter, men man netop er med til at skabe virkeligheden selv. Fordi når folk går hjem herfra til deres stillinger eller til deres virksomheder, så skal de jo gerne være i stand til at gøre det her. Og det er det, nogle gange det, jeg lever af at gøre dem bedre til. Det der med, at man kan godt have de gode idéer, og så glemmer man at tjene nogle penge, fordi det er personen, der driver det hele. Ja, eller måske omvendt, at man kan have svært ved, hvordan omsætter man sin passion til en virkelighed, som folk vil betale penge for, fordi det forudsætter det jo at være iværksætter. Så hvordan er man i stand til at finde det, man virkelig brænder for, og så finde ud af, jamen, hvordan gør jeg det her til en virksomhed? Det kan godt være svært for folk, og så kan det jo være skræmmende, det at være iværksætter, og det at fejle, og det at kaste sig ud i den usikkerhed. Så det har vi også snakket lidt om, jamen, hvordan lærer du at trives i den uvished? Så, og hvis vi så kigger på uvished og kigger på tiden i øjeblikket, hvis du skulle komme med et godt råd til iværksætterne, hvad kunne det så være? Altså i min verden er der alt for meget fokus på skatter, afgifter, lønskat. I går kom mandag morgen med en spændende undersøgelse baseret på en ny amerikansk ros bog omkring, at innovation er det allervigtigste fremover. Det er det, der skal være agendaen. Så jeg vil sige, at nu arbejder jeg med mange virksomheder, både store og små og med det offentlige. Og der er rigtig meget fokus på, at vi skal blive bedre til det her med innovation og måske fokusere mindre på begrænsningerne og på, hvordan vi er beskattet i forhold til udlandet og mere på, hvordan kan vi træne og gøre os bedre innovativt og hvordan kan vi gøre det til en kultur i vores virksomheder, at hver enkelt medarbejder bliver god til det her. Og det kræver altså en indsats, så det håber jeg, at der kan blive sat i gang og at det her måske er et af de første skridt til det med sådan spændende iværksættermasse her. Men du siger en indsats. Hvad går den ud på lidt mere konkret? Den går ud på, at ligesom hvis man gerne vil spille i VM-finalen i fodbold, så gør man ikke det ved at træne én gang om ugen. I sin ungdom, så gør man det ved gentagen praksis og bevidst praksis. Så min tilgang i forhold til Listen Louder, det er hele tiden, at jamen, det kræver en indsats, det kræver, at ledelsen gør det til en del af kulturen, og det kræver, at den enkelte medarbejder sætter tid af. Fordi 99% af tiden, der sidder vi jo optaget af driften, og vi risikerer at glemme innovationen, og dermed risikerer vi at glemme, hvad der er vigtigt for vores forretning. Fordi hvis man kigger på virksomheder de sidste 10 år og ser, hvilke virksomheder er her i dag, jamen, så er det dem, der hele tiden har evnet at forny sig. Og de virksomheder, der bliver selvfede, eller tænker, vi gør det godt nok, eller tænker, vi ikke har tid til det, jamen, de risikerer, at det er nogle af dem, der ikke findes 10 år fra nu. Så det hedder hele tiden udvikling? Ja. Udvikling med et smil på læben og udvikling med det udgangspunkt, at det er faktisk, der er mange ting i innovation, der er sjove. Hele åbne op-fasen er enormt meget præget af leg og kreativitet. Og så kommer forretningsdelen selvfølgelig på, fordi det skal kunne betale sig. Men det kan også give en følelse hos medarbejderne af, wow, vi er med til at skabe noget spændende her, og det er ikke bare noget med, vi sidder hele tiden og løser opgaver med på ryggraden. Okay, og så det sidste spørgsmål. Du er jo selv selvstændig. Hvad er det, der driver værket hos dig? Ja, jeg har lige sagt min stilling op, hvor jeg arbejdede ved Kaospiloterne med innovation og markedsføring. Og jeg er drevet af lysten til at kunne bidrage med mine 10 års erfaring inden for det her område, forhåbentlig gøre andre bedre. Så jeg er ude og holde foredrag for folk, og jeg arbejder med workshops og som rådgiver både for nogle kommuner og for en hel masse virksomheder og iværksættere, der lige er startet op. Hjælper dem til måske at begå lidt færre fejl og dele lidt af den viden og de mange fejl, man selv har begået med andre, så de ikke også behøver at begå dem. Så jeg synes bare, det er enormt spændende, hele det her iværksættervækstlag, og så elsker jeg, hvis de har en eller anden social dimension også. Det er sådan noget, der driver mig selv. Ja. Så derfor er jeg gået selvstændig igen. Fantastisk. Det er vi jo glade for. Det er godt. Tak for det. Selv tak. Perfekt. Det var det.